Venner, jeg er officielt blevet en fe. Og jeg er så mega glad for det. Altså, jeg har selvfølgelig altid været bange for at skulle få sådan en stor tatovering på ryggen, men det gik op for mig, at jeg kunne enten vælge et liv med en bar ryg, eller en sommerfugl på ryggen. Okay, der er nok flere valg end det, ikke? Men pointen er bare, at fravalg er også en form for valg, og ved at vælge din evige mulighed for alting, ender du med at vælge ingenting. Så på et tidspunkt, da jeg dansede inde på den anden side, så fik jeg lige pludselig sådan en syn om, at jeg groede vinger, mens jeg stod og kiggede mig i spejlet, og jeg kiggede rundt, og mine veninder blev til havfruer og vampyrer, og altså jeg var også lidt påvirket, ikke? Men det var som om, de bare har siddet på min ryg lige siden, og hver gang jeg har danset også, så folk også kom hen til mig og sagt, du ligner faktisk en fe. Og jeg føler også bare, at jeg har udviklet mig så meget det her sidste halve år. Jeg føler virkelig, at jeg er gået fra larve til sommerfugl. Jeg er blevet voksen, og samtidig så er den her jo inspireret af Barbie, så det er også en fejring af mit indre barn og min ungdommelige femininitet. Og jeg føler, at jeg er blomstret. Jeg har groet mine vinger, og jeg er endelig blevet til mig selv.